hurtig snas. Hej og velkommen til vores hurtig snas af Pokken Tournament DX. Til Switch, fordi DX, det betyder åbenbart Switch. Ja, helt sikkert. Ja, Pokken Tournament udkom jo allerede til Wii U, ja. Og nu er det genudgivet til Switch. Til Switchen. Og jeg var jo så heldig at få lov at anmelde i sin tid til Wii U, og jeg var ikke særlig begejstret for det, så Finn, han har ligesom givet mig lov til at få lov at se, hvor meget bedre det er blevet nu til Switchen. Ja, og det er ikke blevet så meget bedre. Det er egentlig samme spil, men der er lidt ekstra karakter, og så er der også nogle nye game modes. Okay, jeg kan i hvert fald allerede her på menuskærmen spotte et par nye ansigter, blandt andet ham der Darkrai. Ja, Darkrai er ny, og så Skizer, eller Skizer, eller hvad fanden hedder. Jeg tror, han hedder Skizer. Jeg ved det ikke, ja. Så er det Empoleon, han er også ny. Empoleon? Hvad er det, en udvikling af den der lille pingvin Pokémon? Ja, altså, det kan godt være. Okay. Og så ham der ny. Nej, han var også med. Nej, han var kun support. Var han det? Nå, okay. Ja. Og så ham der, han er også ny. Den har jeg faktisk haft i de rigtige Pokémon-spil. Den har jeg været glad for. Den er ret nice. Der er rimelig mange af de her Pokémon'er, som nok er udvalgt på basis af, hvad folk de godt kan lide. For det er sådan nogle. Den er meget, meget populær blandt folk, der spiller Pokémon. Ja, Chandelure. Og Lilius, den har. Ja. Hvad med hende i højre hjørne? Der er også en ny. Ja. Eller, det er Shadow Moon. Det er den, man unlocker i Wii U-versionen. Jamen, den måde, man unlockede den på Wii U-versionen, det var jo gennem et Amiibo-kart. Det var den eneste, hvor du kunne spille som, og så kunne du spille som den en gang om dagen. Super. Men han er en permanent karakter nu, kan jeg sige. Ja, og man har ham også fra starten, men man skal ikke unlock ham eller noget. Okay. Så der er ingen unlockable karakter, det er simpelthen bare lige på hårdt. Det er lidt ligesom den der deluxe-version af Mario Kart, som man kunne få til Mario Kart 8 til. Så det er lidt ekstra, men det er i grunden det samme. Men noget af det nye er den her nye game mode, hvor man kan spille 3 mod 3. Det er ikke rigtigt, det er ikke 3 mod 3 tag team eller noget, men man har bare 3 Pokémon'er mod hinanden. Ja. Så når en er knocket out, så smider man sin næste Pokémon ind. Okay. Så det er lidt Pokémon-agtigt. Er du på vej i en 3 mod 3 nu? Ja. Okay. Og så kan man vælge, hvilken Pokémon man starter med, men jeg er lidt ligeglad, så. Hvem er din main? Der er også kommet. Det er Skizer, det er også den eneste, jeg har valgt. Nå, okay. Og så de andre, det er bare random. Hvad er der kommet af nye support-Pokémon? Jamen, jeg tror, det er kun den her, der er ny. Ej, den er den? Jeg tror ikke Farfetch'd og Electrocute, som tog en hen til højre, og så to ned. Den der. Ja. Den er i hvert fald ny. Ja, det kan være. Og også den til højre. Jeg har jo ikke spillet den anden version, så det er svært at finde ud af. Jeg tror faktisk, det ser ud som om, der er ret mange nye. Prøv lige at gå ind ned, og Magneton og Quagsire, ja. Og Dragonite over til højre, den er også, tror jeg. Så det er faktisk okay. Det ser ud som om, der er kommet rimelig mange nye. Jeg kan i hvert fald ikke kende vildt mange af de der kombinationer, vil jeg sige. Men fedt. Okay, hvad kører du med? Du kører med de to. Jamen, jeg kører bare random lige nu, fordi vi skal bare have et eller andet at se og spille. Så. Ej, det er også tit, når jeg bare spiller de her enkelt matches, så spiller jeg bare på random, fordi jeg synes. Okay. Altså, for det første synes jeg, at de stages ikke er særlig. Det er ikke særlig vigtigt, hvilket stage man spiller på. De er alle sammen sådan lidt. Ja, det er bare en cirkel, ikke? Ja. Det er kun baggrunden, der ændrer sig. Og jeg kan se, at baggrunden de er lige så flotte, som de var i. Det ser faktisk ud, som om de er blevet opdateret en lille bitte smule i forhold til Wii U-udgaven. Det er nok Switchens skyld. men i Wii U-udgaven, der var alle baggrunden 2D. Sådan virkelig pap 2D. Det ser ud, som om der er lidt mere dybde i dem her. Ja. Ikke sikkert, det kan godt være. Nej, jeg ved hvad. Jo, der er nogle 3D-karakterer, kan jeg se. Der er blevet sat lidt ekstra ind, ser det ud som om. Nå, vis mig, hvad du kan finde. Ja, det bliver også rigtig godt. Pokémon har jeg aldrig kæmpet med før, eller næsten ikke har. Ja, okay. Men det er jo som sagt, som jeg i min anmeldelse tilbage fra sidste år i april nævnte, så er det her et super. Som alle kan huske. Som alle kan huske, som ser den her video. Ej, der nævnte jeg, at det var et super forvirrende kampspil. Hvad siger du til det? Jamen, jeg synes også, altså jeg synes, det er hverken et godt kampspil eller et godt Pokémon-spil, så det er sådan lidt. Okay, men det bliver bare kedeligt hurtigt, fordi det er ikke et særligt godt kampspil, og det, så dør det sådan hurtigt, altså humøret til at spille det. Det er ret meget button mashing, ikke? Det er sådan lidt, sådan ender det i hvert fald hurtigt med at blive. Ja, nu bliver du slagtet, det er med grovt. Men det er jo baseret på det her angrebstrekantsystem, som man også kender lidt fra Pokémon-spillene med, at nogle elementer slår andre elementer, men det er så bare nogle angreb, der slår andre angreb. Nu kan jeg altså ikke huske det, fordi det er så lang tid siden. Nej, jeg kan heller ikke huske det, og jeg har kun spillet tutorialen én gang, og så tænker jeg, okay, jeg ved, hvad jeg skal trykke, og nå, okay. Så spiller jeg bare. Jeg prøvede virkelig at sætte mig ind i det, fordi
at det er jo sådan noget med, alt efter hvilken farve angrebet har, så kan du bruge et andet angreb, hvis ja. Du kan huske, hvordan man laver det. Ja. Så du kan bryde din modstanders angreb. Ja, men man kan også bryde de andres angreb, hvis man, altså bare hvis man bruger det der kontraangreb, man har. Så er det lige meget, hvad de andre kommer med. Altså, nå, okay. Så, ja. Ja, okay. Men det virker, ja, umiddelbart så ligner det jo meget sig selv, vil jeg sige. Ja, det gør det. Hvad vil du sige, som har du spillet det håndholdt? Ja. Jeg spillede det meste af tiden, hvor jeg spillede det, der sad i toget og har spillet det. Okay. Så altså bare enten sat Wii U'en op, og så bare spillede med de her to Joy-Cons i hånden. Eller også bare spillede det som håndholdt, og det fungerer rigtig godt. Altså. Det fungerer fint? Ja. Okay. Synes du, har du tænkt om det er et bedre, altså man kan sige, håndholdt spil? Og det gik hurtigt. Ja, det tror jeg næsten, det er. Fordi, ja, altså det er fint nok, hvis man bare spiller det i en halv time. Det er ikke sådan noget, hvor man ved hjemmekonsolen sidder og klistret fast til det i flere timer. Nej. Så okay. Jeg har sådan en 50 minutter, hvor jeg skal køre tog hver dag, altså hver vej, og det, der er det fint. Altså. Den er underholdende nok, ja. At bare sådan med det. Man kan godt, jeg kan godt mærke til sidst, sådan, det begynder at dykke lidt, altså det bliver lidt kedeligt til sidst, fordi man hopper bare fra den ene kamp til den anden. Der er jo ikke noget rigtigt system i de her kampe. Altså, man kæmper sig igennem sådan nogle league matches, men det er bare belønning for at komme igennem 5 league matches og rykke op i rang, er, at man får lov til at lave 5 mere, og det er sådan, der er ikke rigtig noget i det. Altså, der er masser af ting at unlocke, men det er bare sådan, man spiller bare for at spille mere, og ja, det er lidt... Ja, man spiller for at spille mere, men man kan sige, i kampspil er det jo generelt den måde, tingene foregår på, ikke? Men som du siger, hvis når kampsystemet så er dårligt, så bliver det kedeligt. Ja, og problemet er også, at man sådan, altså, man vælger jo den der faste parten nærmest. At man altid spiller med den samme Pokémon, det er også lidt... Lidt kedeligt egentlig. Nå ja, igennem League, at du bare skal have den samme. Ja. Ja, egentlig ja. Eller også skal du tage en ny en, og så starte forfra, fordi den er jo alt for lavt level, så man kan ikke klare sig i den liga, man er kommet til. Nej, men præcis. Og det var faktisk også en ting, jeg tænkte på. Er det blevet bedre balanceret, også i forhold til online, hvor du kan spille med forskellige level Pokémon mod hinanden? Ja, nej, egentlig ikke. Man får bare klø. Altså, okay. Ja. Det er jo, hvorfor, det er sådan noget, jeg forstår ikke. Men de har indført det der ranked, okay. Hvor det er bedre balanceret. Altså, man bliver ikke random matcher mod andre folk, hvor man bare får klø, ligesom det var i Wii U version. Ja. Ja, nu har de indført sådan et ranked system. Det er også, en af de nye ting. Så. Men det er stadigvæk på samme måde med, at hvis du kæmper mod en, som har en Pokémon i level 50, og du har en Pikachu i level 1, så er det bare tough luck, så er du fucked, ikke? Ja. Så har den alle fordelene. Ja. Okay, det er virkelig, det er langt ude, at de ikke har gjort noget ved det. Men man kan så sige, en ting, som vi også har snakket lidt om, inden vi gik i gang med at spille det nu her, det var jo, det undrer mig, at jeg føler lidt, at der er et eller andet, jeg ikke forstår eller har misset, eller sådan noget, fordi spillet har fået rigtig gode anmeldelser alle mulige andre steder. Og generelt rigtig positiv respons fra fans. Og jeg forstår bare ikke, hvor den kommer fra, den der respons. Nej, jeg forstår ikke. Altså, jeg synes bare, det bliver kedeligt, hvis man spiller det sådan. Altså, det er jo ikke, fordi det... Jo, det er lidt dårligt, men det er jo ikke... Nej, det er jo ikke dårligt. Det er Coffin Dodgers dårligt. Nej, men det er heller ikke godt. Altså, det er ikke et godt kampspil. Altså sådan, også det der med blokeringssystemet. Man skal stå stille relativt længe, før den gider blokere. Altså sådan, man kan ikke bare... Prøv at vise det. Ja, man kan ikke trykke blokere. Altså, man kan ikke gå og så trykke blokere. Nå, ja, okay. Eller, prøv at vise. Kan du give et eksempel på den? Nu giver man lige face shift her. Ja, det er lidt svært nogle gange. Altså, når man bliver angrebet, for eksempel, så kan man jo overhovedet ikke... Nej, så er du rimelig fuck. Men det kommer også lidt an på, hvilken Pokémon det er. Men ved nogle Pokémon, de bliver super statiske, så. Og så kan man kan overhovedet komme ud af den der animation, hvor man bliver sået tilbage. Nej, men altså, det kan jeg nemlig huske, det var også en ting, jeg snakkede meget om i den anmeldelse dengang, at når du først bliver fanget i en combo, så er der ikke nogen måde at komme ud af det. Ja. Det er det stadigvæk ikke, eller nej. Hvad? Nej. Okay. Det er jo latterligt. Undskyld. Altså, det er jo latterligt. Hvorfor ændrer man ikke det? Jeg forstår ikke. Ja, især sådan nogle kampe, der er relativt korte, må man jo sige. Altså, det der matchclock, det var sat til 4 sekunder, men de her kampe, de tager jo sjældent så lang tid. Altså, 4 sekunder? Ja. Okay. Altså 80. Nå, 80? Jeg synes, det er 4. Okay. Nej, det var sat til 4 sekunder, men det var tit sådan, men om sådan de 60 sekunder, man bruger på sådan en kamp. Og hvis man bare bliver fanget i sådan 3 af de der missioner, så er man næsten nærmest død. Altså. Ja, nu røg du. Ja. Jo. Prøv lige at vise os en af de nye baner, bare lige for at se, om der er en forskel på det. Ja. Du ved ikke, nu har du selvfølgelig ikke spillet den anden udgave, men der er vel ikke nogen nye angreb, altså der er vel ikke tilføjet nogen nye mekanikker som sådan til spillet? Altså det er jo de nye karakterer, og nogle af dem føles også bedre, må jeg sige, end nogle af de karakterer, der var før. For eksempel Sky, så han føles rigtig som sådan en beat'em up karakter. Altså han kan sådan nogle af de der uppercut moves og sådan nogle typiske kampspils angreb. Okay. Han føles noget mere end altså mere kampspilsagtig end de andre gør.
Hvad med, at han føles sådan som den Pokémon, han er? Ja, det tror jeg endda. Ja, jo. Altså, han er jo sådan, altså hans... Han er jo sådan en power-Pokémon, og det har han jo også i spillene. Altså, det er jo meget angrebslastig. Ja. Altså. Ja, det er fedt nok. Især fordi han er også dobbelt svag mod ild. Så. Okay. Så defensivt er han jo ikke. Han er jo ikke sådan en defensiv base, selvom han er stål og... Ja. Ja, okay. Fedt nok. Prøv at tage en af de andre nye karakterer. Kan du ikke prøve... Skal vi tage den her? Og... Ja, gør det. Gør det. Lad os se den. Skal bare kun tage nye? Kun nye. Kun nye. Så får vi lige se nogle af de... Den eller den? Ja, tag Croagunk. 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 Så laver vi bare random. Jeg tror, den hedder Croagunk. Det gør den ikke. Så den der, den er også ny. Nej, jeg gider ikke kæmpe med en Skyser på level 4. Prøv at tage Shadow Mewtwo også, bare lige for at tjekke, om han er... Og så tager vi den der, den til os. Den er ikke ny, men den er cool. Og så kan du simpelthen vælge, hvilken Pokémon du vil starte med her. Yeah. Og så er det bare 3 mod 3. Så okay, nu så jeg jo lige en kamp i den her mode, at det... Prøv at tage den combo til venstre. Den er vist også ny. Den er. Ja. Eller er den? Nej, det ved jeg ikke. Nå, jo, men det er også noget med, at man unlocker. I det andet, der unlockede du de der, gør du ikke? Eller hvad? Ja, nu kan jeg ikke huske det. Det må du vide. Jamen, det kan jeg ikke huske. Det er så langt siden. Ja. Jeg solgte spillet, efter jeg havde anmeldt det. Okay. Det indrømmer jeg åbent. Er det det? Ja, jeg gad det simpelthen ikke. Prøv, den er gammel. Prøv at tage. Den er ny, tror jeg. Den har jeg vist ikke set før. Ja. Tag den. Og det ser ud, som om i det mindste er lidt flere baner. Men som du siger, så er de jo bare... Men det er ikke grund... Altså, hvis man har Wii U-versionen, så er der ikke nogen rigtig nogen grund til at købe det her spil. I hvert fald. Men hvis man ikke har den, så skulle man da foretrække den her, hvis man har en Switch. Altså, jo, helt sikkert. Det er jo bare... Altså, det er det samme spil, bare opgraderet. Altså. Jamen, det er det, og spørgsmålet er, om der overhovedet er nogen, der har brug for at spille det her spil. Kan man så stille spørgsmål? Det er noget helt andet, ja. Altså, det virker lidt som om... Det ved jeg ikke, at det er... Uden at det skal lyde som om, at jeg prøver at ramme nogen, eller sige noget negativt om nogen, så mener jeg, at det er et... Altså, det er måske lidt sådan et begynderkampspil, sådan lidt... og så alligevel ikke... Altså, det er jo alligevel en del tekniske ting i det, men det virker meget sådan... Altså, det er meget ubalanceret i forhold til mange andre kampspil, og det er meget mere baseret på, at du trykker på en knap, og så sætter du gang i en længere kæde af angreb, ikke? Altså, det er jo selvfølgelig også en tendens, man ser i mange andre nutidige kampspil, men jeg synes, det er ekstra slemt i de her Pokémon Tournament-spil. Som, jeg ved ikke, altså deres målgruppe er jo ikke børn, fordi det er alligevel lidt for avanceret til, men samtidig så har det også lidt den der, du trykker på noget, så sker der noget, ikke? Ja, alle skal kunne spille det. Ja, altså, og det kan man sige, det kan op, altså, jeg ved ikke helt, hvem deres målgruppe har været med det her spil, fordi det er sådan et, det er bare et dårligt spil, og så alligevel ikke dårligt, det er svært at forklare. Ja, det er svært at fange, men jeg tror, det skal tale til mange, til sådan en bred målgruppe, og så er der bare... Nogen, der bliver lidt udenfor. Jeg tror, det er også det her tilfælde. Ja, det er det sådan nok. Dem, der forventer et godt kampspil. Jeg gad vildt godt se sådan et godt Pokémon-kampspil. Ja. Men det kunne være fedt, hvis det bare var et... Altså, for min skyld, det må gerne bare være et traditionelt kampspil. Og ikke nødvendigvis, at de prøvede at opfinde den dybe tallerken med det her... Ja, med de her to faser og alt det her. Og sådan noget. Ja, det tror jeg også. Altså, det ville have været bedre, hvis det var mere fokuseret. Altså, hvis det bare var den der 2D-fase. Ja. Ja. Fordi den, især den der... Jeg kan ikke huske, hvad den fase hedder. Det er jo dual face, det her. Og den anden kan jeg ikke huske, hvad hedder. Den der, hvor man bruger ranged attacks. Men det er jo sådan, især når man spiller online, så er det jo bare sådan, enten spammer folk den der, deres range attack, eller også prøver man at komme tæt på modstander, men de fleste folk, de spammer bare deres range attack, og så er det bare sådan noget, man står bare og kaster ting i hovedet. Jamen det er det, man skulle også, altså, det er jo noget med, når du skifter mellem de to forskellige faser, så skifter dine moves også lidt, og det er lidt anderledes, hvordan du laver dem, og man skulle tro, at man, altså det er jo egentlig en interessant idé, og man kunne, hvis man mestrede det, så kunne man sikkert bruge det til sin fordel, men jeg har nu ikke set nogen spil, der spiller, hvor jeg tænkte, nej, hvor de bruger det aktivt. Aktivt, det er som en del af gameplayet, altså det bliver bare sådan noget random, nu skete der det, så skal jeg lige ændre min taktik og begynde at kaste med ting igen. Ja, og det kan man ikke, jeg tror som, der skal nok være nogen, der kan følge med til det, men det er der, den knækker fra at være sådan et casual spil, fordi det bliver bare sådan en button mashing, som jeg sagde til starten, ikke? Altså, du trykker bare, og så sker der noget, og det er sådan et hele hymnen af spillet, synes jeg. Det er virkelig ærgerligt. Jeg var faktisk... Ja, det er det. Noget jeg må indrømme, det var, at jeg var faktisk meget tæt på at købe det til Switch. Ja. Trods af, at jeg virkelig ikke kunne lide det på Wii U. Bare fordi det var håndholdt, og så tænkte jeg, så er det måske okay. Så kan det være, det... Men et må man give spillet, de her Synergy-angreb, de ser virkelig gode ud. Det er flot. De er virkelig flotte. Jamen, animationerne er vildt flotte, synes jeg. Det er heller ikke der, det handler. Altså,
jo baggrunden at gøre, men... Ja, men ej, de har ikke så meget tid til at sige på. De er noget pænere i det her spil. Jeg kan også se, at der står sådan en Slowbro og en Slowking om bagved, de er blevet fuldt animeret. Det var de sgu ikke... ikke den her bane, der var ikke med i det tidligere spil, men de havde ikke været fuldt animeret i det andet. Der havde de været sådan nogle cutouts, der stod. Og det var meget tydeligt i Wii U-udgaven, at det var cutouts i baggrunden. Nice. Ja, Dodge havde lige døden her. Ja. Men det har... Ja, det ligner sig selv. Der er ikke, Et andet problem, jeg har med spillet, det er sådan noget rigtig praktisk problem, det er, at de to healthbar er i hver især, altså i hver sin ende af skærmen. Og jeg lægger næsten aldrig mærke til min egen health. Altså sådan, det er bare til sidst i kampen, hvor jeg ser sådan, shit, jeg havde næsten ikke noget health tilbage. Ja, okay. I stedet for, at de bare begge to er oppe i toppen, hvor man med det samme kan se det. Fordi jeg kigger aldrig dernede i hjørnet, altså næsten aldrig. Men det er jo nok for at give det den der lidt rollespilsagtige Pokémon følelse, ikke? Jo, det er også, fordi det nok, ja, også fordi det nok er nemmere at se med den der 3D-fase der, men det er bare underligt. Nej, det vil det jo alligevel ikke. Altså, det vil ikke gøre nogen forskel, nej, det vil jeg, oppe i toppen. Det er faktisk mere i vejen hernede. Ja, du er jo bare hele tiden i den samme side, ikke? Altså, ja. Du skifter jo aldrig side. Sådan rigtigt, så vender kameraet. Ja, kameraet vender lidt op og ned, det tænker sådan, men ja, det er rigtigt. Så det er jo ikke fordi, det er, at det som sådan er noget... Ja, men jeg synes, det er underligt, altså jeg kan ikke finde ud af at kigge dernede i det. Nej, men agreed. Gå lige tilbage bare til menusystemet og sådan noget. Jeg vil gerne se, om der er noget, der ser anderledes ud. Der er rigtig mange online modes i hvert fald. Halvdelen af menusystemet er online modes. Ja, vi er ikke online også... lige nu, er vi? Nej, desværre. Nej. De har også indført den der, at man kan spille lobbies med sine venner og sådan noget. Altså også i online. Jeg kan også se, kortet er blevet noget større her. Ja. Kan vi for sjov skyld, kan vi lige prøve en kamp mod hinanden, bare lige for at... det kan vi sikkert. Jeg har aldrig prøvet at spille local multiplayer, så jeg vil faktisk rigtig gerne se, hvordan det fungerer. Så nu griber jeg 2 Joy-Cons her, og så prøver vi at se. Jeg kan ikke huske, hvad man gør, men... Skal vi lave 3? Battle Pokémon, eller... Prøv en basic, lige til at komme i gang på. Jeg, det er dig. Det er min, ja. Elsker jeg tryk. Kan man spille... Kan man spille 2? Kan man overhovedet det? Det kunne man i den anden. Prøv at gå tilbage. Kan du trykke eller noget? Det kan du vel ikke. What? Nej. Prøv at gå tilbage. Nu gik min Joy-Con controller ud. Prøv at gå tilbage. Jeg kan ikke gøre noget. What? Okay, hvad gik du ind i? Du gik ind i local battle, ikke? Der står single battle, der står local battle. Og over ved local battle, over til venstre, det er den, du skal over til. Der. Nå, den her. Ja, det må være den. Ja. I Wii U-udgaven, der er jeg ret sikker på, at du skulle bruge et tv og skærmen for at kunne spille. Ja. Så jeg er lidt spændt på, hvordan... Ja, det er bare split screen. Ja. Hvad sker der, hvis du trykker split screen off, som du lige gjorde? Du trykker split screen off. Gør det? Ja. Var det ikke bare sådan en forklaring? Nej, det var, du skulle vælge split screen on eller split screen off. Det finder vi ud af, hvad det gør. Okay, jamen vi prøver. Det er fint. Og nu er jeg player, det er fint nok, fordi jeg er jo venstre side, så det er fint. Vi prøver basic battle. Yes, prøv. Så ser vi, hvad der sker. Okay, jeg vil spille som... Lad os bare tage en fan-favorit Pikachu. Så tager jeg den der. Nej, okay. Okay. Ja, så jeg tager pingvinen. Okay. Prøv at se, hvad sker. Jeg skal da helt klart have den her Quagsire. Random. Okay, der er også nye modes, kan jeg se. Synergy focus, pressure focus, support focus. Hvad gør det? Så er det bare, at ens forskellige bar bliver... Ja, bliver maxed alt efter, altså, efter den første runde. Hvad er whimsical? Ja. den gør... Jeg tror, det er sådan tilfældigt. Okay, jeg vælger banen. Jeg tror, det er sådan tilfældigt, men det kan også gøre ingenting. Altså sådan, det er sådan en... Det kan være sindssygt god, men det kan også... Sådan et Mortal Kombat random password system, eller sådan. Eller sådan noget. Det er fedt nok. Okay, lad os se. Jeg skal lige... bare lige hurtigt, hvordan hopper jeg? B. B, okay. Og så prøver jeg mig bare frem. Skal vi sige det? Cheering from Nia. Hvad sker der? Jeg skal vælge en. Okay, Quagsire. Hvordan er det, man bruger support Pokémoner? Det er L. L. Hvad sker der? Hvordan? Nå, det er bare, man stopper over for en seriøst? Ja. Okay. Så, her for nu skal du smage min... okay. Nu begynder jeg allerede at kunne huske det. Så er det bare noget med at spam på en knap. Fuck. Jeg skal lige huske, hvor man blokerer. På R. På R. Right button eller right trigger? Den der trigger, der hedder R.
Jamen, der er to R-knapper. Ja, den forreste. Okay, fuck, jeg kan ikke finde, hvad det er. Kom nu, sådan. Kom nu. Fuck dig, Finn. Ej, det må jeg ikke sige. Det må vi ikke sige her. Nej. Ej, jeg skal jo ikke på tv det her, så det må vi godt. Okay, fuck dig, Finn. Det skal fandme nej, hvor nej. Øj, tag den. Jeg har ingen... Support. Oh, shit. Okay, der kommer min support også. Oh, nej, det gør den ikke. Okay. Det er også en ting, at man skal også stå helt stille for at få sin support. Det synes jeg også er. Det er jo ikke. Det er også lidt unødvendigt. Altså. Ej, jeg kan slet ikke finde noget at styre det her. Okay, så prøver vi at sige. Altså, send den. Ja, så bliver det smadret. Hvordan er det, du bruger de der angreb? Det kan jeg ikke huske. Begge trigger. Eller her. Så aktiverer man det, og så når man trykker en gang til, så bruger man det. Så, nu får du kløsuppe, Finn. Skal du smage min knuckle sandwich? Blokerede lige min. Damn. Jamen, jeg kan slet ikke se så lang tid, siden jeg har spillet det. Jeg har vidderligt ingen idé om, hvad jeg laver. Så, Finn. Finn. Og jeg prøvede altså at blokere. Du er lige blevet Matty Fried. Ja. Okay, så prøver vi Magneto. Magneton hedder den. Jeg læser X-Man lige nu. Så Magneton, gør noget vildt. Giv ham den. Jeg synes tit, gør de overhovedet ikke noget. De er bare væk. Det er nok fordi man er for langt væk eller sådan noget, men det er lidt underligt. At hvad? Det forstår jeg ikke. At de der support-pokémoner ikke rigtig gør noget. Altså, hvis modstanderen er for langt væk, så sker der bare ingenting. Og det er så tit, at modstanderen pludselig kommer for langt væk. Altså, bare fordi man slår ham væk med et slag eller sådan noget. Så er det bare ude af range af det der support. Fuck. Shit. God. Come on. Nej. Nej. Jeg bliver fyndt. Shit. Det er også, når man bliver fanget i sådan en, så ja, du kan det ikke er så svært at komme ud. Du kan ikke gøre en skid. Nej. Det er helt åndssvagt. Så er det bare godt, at det ikke er så udnyttet. Er du klar, Finn? Nu får du... nej. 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 Og så skal du have den her. Yes. Og så lige sådan her. Jeg havde den der Pikachu, hvor han lavede det op for, det er næsten ublokerligt. Det er helt absurd. Jamen, jeg ved slet ikke, hvordan du skal blokere nogen moves. Nej. Hvad sker der? Og jeg har ikke spillet det i så lang tid. Ja, det er jeg overglad for. Prøv lige at se, nu får man lige mulighed for at se baggrunden ordentligt der. Det ser ud som om, at karaktererne stadig er 2D animerede. Men nogle gange er 3D. Der er sket et eller andet med baggrunden, så meget kan jeg sige. Det er underligt. Mere dybt, det sikkert. Altså. Ja, men det er underligt, hvorfor de lige har... Altså, det var jo også absurd dårligt i Wii U, men alligevel så undrer det mig, at det er der, de har valgt at sætte ind. Ja. De havde kigget på det spil, og så de tænkt, okay, drenge, der er noget i vejen her. Hvad er det? Baggrunden. Det er baggrunden. Okay. Jeg vil gerne have. Lad os lige tage en kamp mere, og så skal vi runde af, så ser vi så nu den afgørende runde. Nu prøver jeg Shadow Mewtwo. Mod normal Mewtwo. Det lyder som en god idé. Det er basically en kamp om racer, det her. Sort mod hvid. Ja. Kom nu, du er tysker, du ja, synes, jeg skulle lige til at sige det. Det kender jeg ikke noget til. Det kender du ikke noget til. Det er langt til siden det. Men du kan jo huske det alligevel. Det er før min tid, det her. Det ser nice ud. Perfekt lige at slutte af lidt spooktober-vibe her. Ja. How are you doing? Thanks for playing with me. Tja, me too. Og den er sej, den her bane. Halloween-bane. Den var jeg ikke med i det andet, tror jeg. Det var næsten, Magikarp. Jeg var næsten nødt til at tage Magikarp. Jeg ved ikke engang, hvad kan Magikarp? Ingenting. Seriøst? Det tror jeg ikke. Hvorfor? Okay, hvorfor lod du mig vælge den? En ting, der også... Det er godt nok et mærkeligt system, det her med... Ja, med sår på hinanden. Ja, det Wow. Det gav meget skade. Oh, shit. Nå, det var den kamp. Kunne lige få en lille... Hvad fanden var det? Her, tag den her. Fynd. Ja, nu kommer... Er du klar til at smage min... Nå, okay, jeg vil have... Og jeg har et i liv, kan du... Som altid vinder de hvide. Så, kom så, Magikarp, vis hvad du kan. Jeg tror ikke, han kan. Jeg prøver lige ikke at gøre noget, så kan du lige bruge ham. Kan vi lige se, om han Magikarp! Ja, det var det. Ta-da! Seriøst? Nej, der sker noget. Nej, det gør det ikke. Okay. Altså, Magikarp gør vi der lidt ingenting. Det er godt at vide, ikke? Altså, ja. Det er da godt, det der er i det mindste tro mod både tv-serien og hvad Pokémon ellers er normalt, ikke? Ja, hvis han kan noget, så kan han tackle det. Eller udvikle sig. Ja. Så skal det være, come on, jeg taber det her så meget.
Sådan er det. Så du det. Boom. Føl. Så fik du den. Her. Carl Bums. Smart. Oh. Og Mitu, han teleporterer sig som er rundt. Ej. Cool! Fedt. Meget opmuntrende. Og der var så lige en Meowth i baggrunden. Og den flyvende græskar. Og så er der alle mulige Pokémon, der er indhakket i de der græskar. Det er meget sejt. Nå. Det er god inspiration til dig. Ja. Men er der andet nyt at vise, eller... Nej, det er det egentlig ikke. Er det egentlig ikke det? Du, jeg ved godt, nu giver vi ikke anmeldelse, eller anmeldelser, når vi laver hurtigt slags, men kan du sige, bare sådan i forhold til, jeg gav 2 stjerner dengang, er det over eller under? Det er måske 3, men også kun med ny og næ, vil jeg sige. Okay. Altså det er sådan, i den dårlige 3 ende. I den dårlige 3 ende. Ja. Så en lille bitte smule bedre. Ja. Men ikke noget, der er værd at gå ud og investere i. Nej. Du kommer... Nu kommer Super Mario Odyssey også lige om lidt, så er der nok ikke nogen grund til at nogensinde... Vi har ikke tid til at spille det her. Nej, der er ikke nogen grund til at købe det spil nogensinde, det tror jeg. Nå, men så siger jeg tak for i dag. Ja, tak for i dag.